Hej alle sammen, velkommen til The Sunday App. Sidste uge var der ingen Sunday App, og det beklager jeg rigtig meget, men jeg er rigtig, rigtig, rigtig travlt her i mit privatliv. Måske jeg skulle lave en lille video om det, så I kan følge med i, hvad der egentlig sker, for der sker rigtig, rigtig meget. Som I måske ikke kan høre, så er jeg også syg, så derfor så har det været lidt stille med videoer, fordi jeg har været syg siden tirsdag i sidste uge. Og jeg kunne godt tænke mig snart at blive lidt mere frisk. Men ved I hvad? I skal ikke snydes for en Sunday App. Den her uge nu blev snydt sidste uge, hvor jeg faktisk havde nogle fede spil tænkt. Men ved I hvad? Nu spiller vi Faily Rider, som klart også er et sjovt spil, tror jeg. Jeg har ingen idé om, hvad det går ud på, men det er sådan lidt det der konceptet her i Sunday App. Når man ikke rigtig ved, hvad der skal ske. Så nu skal vi se her. Okay, vi styrer mod højre og venstre. Okay, der er, man glider en lille smule. Nu har jeg ikke mere strøm. Det er godt, Anders. Super at lave det her, hvor du ikke har noget strøm på. Jeg sætter lige noget strøm til. Sådan. Vi prøver lige igen. Det gik virkelig skidt. Okay, så jeg skal lige have med styringen den her. Man glider pænt meget. Så det er helt klart noget, man skal have med i sine tanker, når man kører her. Jeg tror, at det her det er en af de svære... Hold da op, jeg får stadigvæk point. Okay, så man skal bare køre pænt stærkt og køre ind i noget. Så flyver man langt. 300... Covered 500 meters. Så... Min bedste er 479. En gang til. Det må vi kunne gøre lidt bedre. Okay, man må ikke holde på begge to, så vælger den kun den ene af dem. Jeg tænkte, det kunne være, der var sådan et lille trick, hvor man kunne holde på både højre og venstre, for så at være lidt bedre dækket ind. Jeg synes ikke helt, jeg ramte den der, men det synes spillet. Så er det. Lad os se, om vi kan slå vores... Har så blev lige taget der en kaktus. Sådan, 559. Jeg bliver bedre og bedre til det her. Nå, lad os se, om vi kan slå den her gang. Jeg ved ikke, jeg kan jo godt se den der kaktus. Det er bare sådan lidt som om, at det ikke lykkedes for mig at komme udenom den. Lad os lige prøve igen. Op. Så. Jeg ved ikke, hvor langt vi skal, før jeg slår den. Vi skal i hvert fald over 300. Jeg tænker, vi tager bakken her. Det er meget cool. Nå, det var et godt træk. Oh. Yes. Oh, der var en kaktus, og så blev jeg ramt. Slår vi den? Det tror jeg vist lige, at vi gør. Sådan der, 716. Og så lige, vi tager lige en til, inden vi siger slukker for i dag. Så vi kan se om vi kan få en, der bare er lidt bedre. Okay, jeg har ikke helt fundet teknikken til det her endnu. Om det er sådan noget med at køre mega skrot, eller sådan helt tiden skifte retning, eller køre ind i en sten for eksempel. Jeg tror ikke, jeg slår den med den her, så skal jeg eddermame ryge langt endnu. Nej, det kan jeg heller ikke. No. Men ja, det bliver simpelthen det for den her gang. Jeg håber, I kunne lide at se med. Hvis I kunne det, så stik en video et like. Og subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu. Så hvis I vil se mere af den her slags, eller nogle af alle de andre ting, jeg ellers går og laver. Og ellers må I have en fantastisk søndag. Så vi ses igen næste gang.